Hvad er morfin? Morfin er et af flere smertestillende stoffer, som udvindes af saften fra opiumvalmuens kapsel, som er en blomst, der blandt andet også bliver brugt til at lave tebirkes. Morfin er et lægemiddel. Morfin har været det mest smertestillende stof, som har været tilgængeligt. Det er et narkotisk stof, men hvordan indtager man det egentlig? Man kan både spise og drikke det, men man kan også give det oralt som tabletter, morfinplaster eller i blodbanerne. Her er skalmodellerne af de 4 atomer i det her molekyle. Der er carbon, der er hydrogen, der er nitrogen og der er oxygen. De vil alle sammen prøve at opfylde oktetreglen. Og her så kan I så se på molekylet. Vi kan lige overordnet kigge på det her. Det betyder, at det peger opad, og det her det betyder, at det peger nedad. Det er bare for at vise, at den har en rummelig struktur. Og så her, så kan I så se, at den har dobbeltbindinger, og det betyder, at atomerne deler 2 elektroner. Og hvis jeg så kigger rundt omkring, så kan I så se, at molekylet er domineret klart af carbon over det hele. For at dø af morfin, så skal du indtage 900 mg per gram du selv vejer. Det vil sige, at hvis du vejer 50 kg, skal du indtage 45.000 mg eller 45 gram, for at der er risiko for, at du dør. En grundlæggende regel i kemi er, at alle atomer gerne vil opfylde oktet- eller dubletreglen, som er en regel omkring, at alle stoffer gerne vil have 8 elektroner i yderste bane. Det kan vi se her, at de har, da de henholdsvis skal have eller afgive 1, 2, 3 eller 4 elektroner for at opnå det. Det kan vi se på vores tegning af strukturen, at de alle opfylder via det antal bindinger, der går ind til atomet. Nogle af dem skal dog have dobbeltbindinger, f.eks. carbon her. Carbon skal f.eks. have 4 bindinger. Du kan se, at vi har kun 3 her, dog er mellem C'erne her en dobbeltbinding, derfor bliver den opfyldt. H skal have 1 binding, O skal have 2 bindinger, og en N'er skal have 3 bindinger. Derfor er de alle sammen opfyldt her i det her stof. Nu vil vi gerne kigge på molekylets struktur. For hvilken bindingstype er der i vores stof? Vi kan se, at når vi kigger på stoffet, er der tale om en binding mellem 2 carbonatomer, carbon og hydrogen, oxygen og hydrogen, carbon og nitrogen, oxygen og carbon. Og for at finde ud af, hvilken binding der er mellem atomerne, skal vi kigge på delta-elektronnegativiteten i det periodiske system. Hvis elektronnegativiteten ligger på 0 eller mellem 0 til 0,5, er der tale om en kovalent upolær. Hvis den er mellem 0,5 til 2, er der tale om en kovalent polær. Og vi kan se her, at carbon og carbon er en upolær, da det er 2 ens atomer. Og så har vi carbon og hydrogen, som er upolære, oxygen og hydrogen, som er polære, og carbon og nitrogen, som der ligger lige på grænsen mellem en polær og upolær, da elektronnegativiteten er mellem eller er på 0,49, så derfor kan vi definere den som en upolær. Og så har vi oxygen og carbon, som er polær. Og vi kan hermed konkludere, at stoffet er primært upolær, da der er flere forbindelser mellem carbon og carbon og hydrogen. Før man arbejder med morfin, skal man vide om nogle sikkerhedsregler, henholdsvis præventionssætninger og risikosætninger. P-sætningerne er: holdes væk fra varme, gnister, åben ild, varme, overflader og rygning er forbudt. Ænderen ikke pulver, røg, gas, tåge, damp eller spray. Bær beskyttelseshandsker. I tilfælde af indtagelse, ring omgående til en giftinformation eller en læge. Der er også nogle risikosætninger. Det er meget brandfarligt, og det er også giftigt ved indånding, ved hudkontakt og ved indtagelse. Og der er fare for alvorlig skade på helbred ved indånding og hudkontakt.